Hvordan færdiggør du opsætningen af et anlæg inde i Gridlight? Det første du skal gøre, det er at søge på anlægget, og det gør du nemmest ved at finde ID-nummeret nede i venstre hjørne af AMS-CPU'en. Der er så en stregkode med selve ID'et nedenunder. Så det taster vi lige ind heroppe i søgefeltet og gå ind på anlægget. Og det kan man så se hen under søgeresultater, jamen sådan noget installation, der kommer mit anlæg, som jeg så trykker ind på. Og nu er jeg så kommet ind under mit anlæg, som jeg kan se ligger under nye og gamle skabe ikke sat op. Og det er selvfølgelig ikke her, det skal ligge, så derfor så skal vi have det flyttet. Og den måde vi gør det på, det er ved at vi går op på tandhjulet heroppe i højre hjørne, og så går vi ned og trykker flyt node. Og det vi også kan se inden, jamen det er, at det er rute 61, og det er med tagget Hadsten. Så vi prøver lige at trykke igen her, flyt node, hopper ind under de forskellige kategorier her, og så skal vi så under Syddanmark, og vi skal så under Hadsten, for herunder der er vi rute 61. Så den klikker vi på og trykker OK. Nu har vi så lagt anlægget ind, og vi så gerne have en GPS lagt på anlægget. Og den måde vi gør det på, det er ved at klikke op på det her tandhjul en gang til, og så trykker vi angiv lokation. Så får vi et Danmarkskort op her, hvor vi så kan klikke på og få en GPS nede i bunden her, alt efter hvor du ligesom vil have det henne. Men det vi gør, det er, at vi skriver selvfølgelig det GPS-koordinat, vi har for vores telefon af, fordi så kommer vi direkte hen til, hvor vi står. Placer. Når vi så har trykket det GPS-punkt ind, jamen så zoomer vi gerne lige ned på det, fordi vi vil gerne lige være lidt mere præcis. Så det kunne jo være, at GPS-koordinaterne de var lidt off. Og derfor så kan man sige, jamen nu ved vi, at vi for eksempel har sat skabet lige på hjørnet her. Jamen så klikker vi på hjørnet af bygningen, og så kommer koordinatet derhen. Og bagefter så trykker vi bare OK, og så er GPS'en lagt ind. Nu vil vi gerne konfigurere selve strømværdierne på anlægget. Så det vi gør, det er, at vi tænder for anlægget. Så hernede i midtermenuen, der klikker vi under styring, og så klikker vi tænd og trykker udfør. Så er anlægget tændt, og vi kan hoppe ind under installation herover, og bagefter trykke på den her trekant med en lille pil, som så fører os ind i AMS Setup. Og inde i AMS Setup, der trykker vi lige på konfigurer op i toppen af højre hjørne, lige heroppe, fordi så kan vi også konfigurere de forskellige ting herinde. Og inden vi så lige hopper i gang med konfigureringen, jamen der kigger vi så også lige hernede under opdagede moduler. Fordi det er der, hvor vi kan se, hvad er det for nogle moduler, som selve CPU'en den har fundet. Og hernede kan vi se, at den har fundet batteri, switch og AMS current. Og det svarer også overens med de enheder, jeg har sat til. Men det kunne jo være, at den ikke havde fundet batteriet. Og så skal man jo lige tjekke, om alle ledninger de sidder rigtigt. Og hvis de gør det, jamen så kan det være, at batteriet det er defekt, og det skal udskiftes. Så udskifter man det, og så hopper man videre med konfigureringen bagefter, så man ligesom er sikker på, at alting er der, før vi hopper videre. Og det vi gør nu, det er, at vi hopper ind i IO-konfigurering. Og herinde, der har vi så lækagesensor hernede i bunden, altså lækagesensor konfigurering, som vi redigerer ved at trykke rediger konfigurering. Og så der står der ingenting. Men den skal så stå til 0,3, som er ligesom standardværdien, vi laver på de her lækagespoler. Det vil altså sige, at hvis der er en lækage til jord på mere end 0,3 ampere, jamen så får man en lækagealarm om, at der er noget galt ud i anlægget. Og der trykker vi så bagefter her på tilføje lækagesensorkonfigurering. Sådan der, og så er værdien lagt ind. Bagefter så hopper vi videre til spændingskonfigurering. Og der trykker vi hernede rediger konfigurering. Og så kommer vi ind her, og så kan man se forsyning L1, L2, L3. Og det er jo så de faser, der går op til AMS-CPU'en. Og derinde, der siger vi så, jamen det højeste der må være, det er 255, og det laveste der må være, det er 210. Og dem kopierer vi simpelthen bare ind i de forskellige felter, så der ligger en alarm på hver fase. Hvis det nu er et anlæg, hvor der for eksempel kun er 2 faser eller 1 fase, jamen så sletter man simpelthen bare det, der står i feltet. Og så er der ikke nogen alarm på den fase. Men i vores tilfælde, der leger vi lige, at der er 3 faser, fordi det er det, der for det meste er. Og trykker opdater konfigurering. Og så kan man så se her, jamen så er alarmerne kommet på her. Og vi hopper videre til strømsensorkonfigurering. Og inden vi går i gang med lige at lægge dem ind, så går vi ind i det, der hedder IO status heroppe.
Og inde under IO status, der kan vi se, jamen der har vi vores core-modul hernede i bunden, som vi klikker på. Og så kan vi så se strømværdierne. Og normalvis, jamen så vil den jo stå til 0 til at starte med, inden vi lige har lavet en forespørgsel. Så vi har haft tændt anlægget, og nu laver vi så forespørgselen på, hvor meget strøm løber der igennem de trefæstede spoler. Og det gør vi ved at trykke forespørg alle, nede i bunden her til højre. Og så skulle der så gerne komme nogle værdier her. Og der kan man så se, jamen vi ved for eksempel, der er strøm på de første 3 faser, og det er så dem her. Og så er der så de næste 3 faser, altså i den næste gruppe. Det er jo ligesom fase 1, 2, 3 i den første gruppe, og 1, 2, 3 i den næste gruppe. Og det vi kigger her efter, det er AMS AC current. Det er ligesom den værdi, vi skal bruge af de her 3 værdier, der kommer per fase. Og lad os nu lege her, at den var på 0,5. Jamen det er acceptabelt, det er over en halv ampere, eller lige med en halv ampere, så det er OK. Lad os så sige, at den næste her, vi har herovre, der vil komme her, at den så kun var på 0,2. Jamen det er så under en halv ampere, og det er så ikke godt nok. Det vil sige, at det kan være, at vi kan læse det nu, men det kan være lige om lidt, jamen så kan den ikke finde ud af at læse det, og så smider den alarm på det, fordi den tror, der ikke er noget forbrug. Og det ønsker vi jo selvfølgelig ikke. Så derfor så er det vigtigt, at vi smider de her 5 viklinger rundt omkring den her trefæstede spole. Det vil altså sige, til at starte med, der løber ledningen kun 1 gang igennem, men vi sætter den så 5 gange igennem. Det vil sige, at vi ligesom snor ledningen 5 gange igennem, før den kommer videre. Og på den måde, der ganger man simpelthen strømværdien med 5. Så hvis nu der havde stået 0,2 her, jamen så vil der så stå 1 ampere bagefter. Og så er vi ligesom over den halve ampere, og så har vi en værdi, der ikke er ustabil længere. Så lad os nu sige, at de her 3 her, jamen de er over 0,5 ampere, og alt det er godt. Jamen så kan vi hoppe videre til konfigurering. Og det gør vi under IO konfigurering, og så går under strømsensor konfigurering og trykker rediger konfigurering. Og herinde, der er det så, at vi skal tage selve serienummeret på core-modulet, som er herovre til venstre. Så det markerer vi lige, og så kopierer vi det ind her i overvågningskreds og lægger det ind. Og så den første, det er jo så, det kan man sige, det er jo det trefasede spole nummer 1, der er her, så den kalder vi 1, og så er det så L1, så der siger vi punktum 1. Og det samme hernede i den næste, det er så bare nummer 2 fase og nummer 3 fase. Og lad os nu sige, at vi havde haft en gruppe mere på, altså en strømspole mere, der var aktiv. Jamen, så siger vi så, at det er jo så gruppe 2, og det er jo så fase 1. Og nummer 2. Og nummer 3. Og de standard værdier, vi så smider ind her, det er så i tændt tilstand, der må den være 20 ampere til 0,1 ampere. Og det smider vi så både ind i tilstand tænd og tilstand dæmp. Og i slukketilstand, jamen der må den være på 0,1 ampere til 0 ampere. Sådan der. Og dem kopierer vi så sådan set bare ud på alle dem her hele vejen ned igennem. Sådan der. Og det kan man sige, dem hernede, dem skulle vi så ikke bruge, fordi vi har mål, at vi har kun forbrug på den første gruppe, så dem hernede, dem sletter vi. Der vil vi ikke have alarmer på. Men lad os nu sige, at det er et anlæg, hvor der har stået noget i forvejen, eller du kommer til at skrive det ind, og du vil ikke have det alligevel, jamen så skal du bare sørge for, at det du for eksempel har skrevet hele vejen henad her, at det sletter du simpelthen bare. Så lad os sige, at du har nogle tal her, jamen dem sletter du bare, og det samme det gør du med det, der står i overvågningskredsfeltet, sådan her, og så er der ikke nogen alarm der længere. Godt. Så har vi så dem her tilbage heroppe, de 3 her, som vi ønsker at få alarmer på, og der trykker vi så opdater konfigurering hernede i bunden. Sådan der. Nu har vi lagt alarmer ind på strømmålingerne, og så kan vi så gå ind i det, der hedder IO status heroppe igen, og tryk, og gå ned under core-modulet. Og så kan vi så se, jamen der er alarmerne, de ligger herude i venstre side. Og der kan man også se, at de står under AMS current, og det er simpelthen det, vi går ud fra. Så det er som det skal være. Vi kan se, at alarmerne de ligger de rigtige steder under de 3 faser der, og alt er godt.
Det vi så gør nu, det er så, at vi går tilbage til selve Gridlight, fordi nu har vi lagt alle værdierne ind, og så tjekker vi lige, om der er noget derinde med alarmer, eller noget, der ikke er, som det skal være. Så nu prøver vi lige at finde enheden igen. Der kunne vi bare have søgt på den, men nu ved jeg, hvor den er henne. Så nu går vi ind til den igen. Og så kan vi så se herinde, jamen, vi ved jo, nu er anlægget tændt, men en god idé, inden man ligesom afslutter anlægget, det er også lige at gå ind og trykke på dæmp, fordi at i løbet af natten, der vil anlægget, som man kan se lige herovre, hvis man klikker på status, så kan man se, så vil den gå over i en dim-tilstand. Og det er fordi, at man engang har haft nogle anlæg, man har kunne dæmpe. Så har man haft nogle relæer, der skulle tænde på en anderledes måde, for at de ligesom gik i den her dæmp-tilstand. Og den måde, man ligesom tjekker det på, det er ved at gå ind i styring, og så sætte anlægget til dim 1. Fordi det er den position, den så vil gå over i løbet af natten. Og så kan man så se, at anlægget stadig tændt. Og hvis det stadig er tændt, jamen så er alt jo godt. Men hvis nu at anlægget slukker, når du sætter den i dim, jamen så kan det være, at der er nogle relæpositioner, der er sat forkert. Så derfor så går vi så ind i installation, og så går vi ned på den her runde cirkel her, og trykker på den. Fordi herinde, der har vi vores lysstyringskonfiguration. Og herinde, der kan vi så se, jamen der har vi fundet vores AMS switch, det er selve serienummer på den, og så har den så 2 relæer. Og hernede, der kan vi så se, jamen i tænd position, der går de relæer i on, og i sluk position, jamen der går de i off. Men i dim, der går de så i on, og det er jo så også i de fleste tilfælde rigtigt nok, at de har den samme position som tænd. Men det kunne jo være, at de stod til off, og det er så derfor anlægget det så slukker, når den går i dim. Og der kan man så lige ændre dem til on, så de står i samme position som tænd, og så tryk gem. Og nu skulle relæerne jo så gerne stå rigtigt, alt efter hvad du har sat dem til. Det sidste vi lige skal kigge på, det er så, at vi skal kigge på alarmer. Fordi herinde, der kan der jo være forskellige alarmer med, for eksempel at du ikke har sat den her lille switch på til batteriet, eller det kan være nogle spændinger, der står forkert, og så skal du selvfølgelig lige udbedre dem, inden du går væk fra anlægget, så du ikke skal tilbage til anlægget. Og i det her tilfælde, der har jeg for eksempel transientbeskyttelse, som den siger fejl på, og det er jo så fordi, at jeg ikke har en transientbeskyttelse, men det vil man selvfølgelig have i alle de anlæg, der bliver sat op fremadrettet. Og så har jeg nogle underspændingsalarmer, og det er jo så fordi, jeg kun har kørt en fase ind på enheden, i stedet for 3. Så det giver god nok mening. Men dem skal man lige sørge for, at alle alarmer de er væk her. Og så til allersidst, jamen, så er det bare at slukke andet, hvis ikke det er slukket, og køre videre til den næste.